Klokken er 22:30, og velkommen til Operation Y. Vores tophistorie i dag er virksomheden Thompson Industries, som har begået yderst skattesvindel. De har begået skattesvindel for over 8 år. Vi har fået oplysninger om, at direktøren for Thompson Industries er blevet set ud på Vestergade. Vi har derfor sendt en reporter ud for at få en kommentar. Kom. Om med vin. Er det ikke der, han går? Jo, skulle jeg have ikke? Jo, kom hurtigt. Hurtigt. Undskyld mig, Thompson! Er det jer, der er fra Thompson Industries? Kan det fast i, at vi går skattesvindel for over 8 millioner de sidste 8 år? Jeg vil ikke kalde det skattesvindel. Jeg vil bare kalde det at udnytte systemet. Er I klar over, hvor mange danskere, der sidder lige nu i deres hjemme og føler sig snydt, på grund af, at de har betalt skat til nogen, der overhovedet ikke har snydt dem? Jeg er faktisk bare ligeglad. Hvad med andre virksomheder, som faktisk har arbejdet hårdt for at opnå så mange penge, som de har nu, men ikke har begået skattesvindel? I stjæler i princippet fra den. Ingen kommentar. Og skal man Thompson? Jeg gider ikke snakke mere. Hvordan er det fremtiden for Thompson Industries se ud? Er det gået opad eller nedad? I er jo blevet bosset nu i princippet. Hvad har I kommentar til det? Jeg har fandme ingen kommentar til jer. Vi fik desværre ikke nogen kommentar fra Thompson Industries, men vi kan 100% afklare, at det var faktisk ham, der begået det skattesvinderi. Herovre i hjørnet kunne vi se, om lige gå forbi. Så tilbage til dig, Oberg. Tak, Svend. Og det var så vores afklaring på Thompson Industries skattesvindel. Det var alt, hvad vi havde for nu. Tak for i aften.